Hej og velkommen til. Hvor er jeg henne? Jeg har ikke noget webcam på i dag. Det er simpelthen fordi det er så varmt, og jeg er nødt til at sidde uden okay, det lyder forkert. Sidde uden trøje på, hvad det vil sige. Ikke uden trøje. Og det gider jeg ikke lige at gøre på webcam. Så ja, der kommer nogle enkelte videoer en gang imellem uden webcam. Det håber jeg da er okay. Jeg havde snakket om det på et tidspunkt. Folk virker til at være okay med det, så det jeg håber jeg da godt nok. Ja, der spiller vi med Billy, og jeg leger lidt med den Charge Shotgun, det hedder den anden, den der Shockwave Launcher der. Og det er altså blevet mit nye sådan, yndlingsitem i Fortnite, jeg synes, den er virkelig grineren. Både det med, at man kan bruge den til sådan launche op og prøve at gå efter trickshots, det er så lidt svært at ramme, så det er ikke altid så godt. Men også bare det med, at man kan skyde folk ud i stormen, og ja, den er sjov, jeg kan virkelig, virkelig godt lide den. Så ja, den spiller vi lidt med i dag. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg har en hunting rifle, det er lidt, nej, den er shotgun der. Hvor mange skud skal hun have? Wait. What? Var det en henskud? Nej, det var det ikke. Det var en anden. Jeg ved ikke, hvorfor. Var det nogen, der lige sådan nærmere derfor? Hvor var du sådan? Han kan nå den anden. Den er inde. Men er den i vandet? Ja, det kan selvfølgelig godt være, den er det. Nå ja. På mappet i vandet. Det er rigtigt. Så er der noget, så er det sårligt. Oh. Tager selvfølgelig skud. Det er smart. Okay. Ja, hun var laser inden, ja. Det var godt. Og hende den anden, der var laser. Ja, det var ja. Og vi skal bare lige stikke op, så vi kan komme ind i vaulten. Ja. Jeg har startet kartet. Yes. Du kan grapple op forbi dem nærmest, og så bare sidde og... Jeg tror, det laser mig jo. Hvorfor tror du ikke? Wow, jeg kan grapple hele vejen derop. Mm-hmm. Den er virkelig langt. Han nokkede ham den ene. Jeg er over din mark, ja. Tror der er nogen, der holder. Er der ikke det? Ja, det ved jeg ikke. Oh, fuck. Ja. Wait. Er det der floor der ikke? Nå, okay, kom med. Far mig tilbage til Eden. Ja, ja. Og skyder ham derhen. Jeg ved ikke, han er helt nede i det andet hjørne, tror jeg. Ah, oh, okay. Det er voldsomt. Der er nogle marauder, så du skal... Nå, hvor fandt de den? Lige foran. Nå, for søren. Ja, men vi flyver altså, hvor der er noget skudt også. Ja, ja. Der er en lille foran os. Ja, der er også. Jeg hopper af. Rammer hende ikke. Hun har shockwave launcher, hende. Hun er hvid. Nej, de er kraftigt med de andre. Der er ikke nogen match. Wow, okay. Lad os bare ned, John. Bare her, det tænker jeg. Han er meget hvid, han der. Han har et HP der. Hvor var han henne? Han launcher. Han er hvid. Han nok ham med. Held og lykke med at bygge der, fister. Ja, det er lidt svært. Men han har en lawn, så. Der er en sløbfisk. Kan du spise lige hurtigt? Nej, ja. Jeg må tage. Okay. Nope. Han prøver bare at bait os, tror jeg. Han er tilbage nu. I forklædning, han går tilbage igen. For helvede den pussy. Jamen, altså, vi kommer ikke til at... Altså, det er dumt at gå derind. Det er den grund til. De andre skår til os. Ja, vent. Det var bare nede, og jeg trampede. Okay. Det var ham! Det var ham, okay. Jeg troede, det var nær. Jeg skød bare på to, og så var det en ham. Jeg mener, det er stadigvæk sød skat. Du skal være med sted, så er eksplodet. Nå, lå han smidt ham herovre. Nå! Jeg tror ikke, det var dem, der havde... Nå, det er lige meget. Den får vi ikke lige. Han er dinget hvid, ham der lige nede. Han er nødt. Nice. Ham den anden lige, siger du. Den anden kommer. Ja, jeg tror, jeg får ham hen. Jeg splitter jer lige hurtigt. Ja, ja. Wee. Ham der. Han er dinget 50. Hvor blev han af? Jeg skal bare med to. Hvorhenne? Nå der! Ej! Han er skaldet. Jeg lavede den der, hvor jeg lige skød mig op, og så kunne jeg ramme ham op fra og skyde ham ud. Nice. Ah, den er lidt sjov, den her. Jeg går lige den. En XP coin. Den tager jeg også lige på vej. De er vrede. Gå væk. Jeg vil ikke. Level up, hvis jeg har en XP coin. What? Nå, jeg kommer. Hvad vil du have den spiller der? Har det en AI?
Nej, det er det ikke engang. Prøv ikke. Nu har jeg jo drikket mig. Ja, jeg nok en. Hvem er Rauders? Er det et... Jeg blev lige først af Rauders. Wait. Åh, oh, det er AIF. Det var en AIF. Marauder lige først en AIF. What? What? Ja, det er det, der er to. Okay. For søren da. Der er der for... Det er der gangbang, det her. What? Er det dem? Ja, det tror jeg. Nu flere Marauders. Hvorfor er det, at der er så mange Marauders her? What the fuck? Det tredje... Altså, vi er næsten... Så langt er det ikke, som vi lander, og det er tredje gang. Bare lige flere! Til. Altså, hvad... What the fuck? Please, jeg kan nok komme en ting. Åh, oh, nej, han er ikke der. Han bokser derom. Åh, oh, han launchpad. Er I væk, du det? Ja. Wow. Godt. Tak. Så går jeg være smidt min stings. Ja. Og heller have den der. Bare lige holde øje med ham. Ah, kom sikkert hjem. Hello. Nice. Ja, jeg slugte ham lige. Slugte ham. Der er en mere her. Hvorfor er der en mere her? Jeg skal spørge. Ja, det er det ikke alt for godt her. Cracket hende ret for den. Spik den! Jeg rammer den hende, ikke? Det er hende, der svært. Nok hende. Nice. Hun er død. Så er der en tilbage. Der er en medkætter. Åh, oh, hun står lige der. Ja, girl. Ud med dig. Det er lidt uheldigt. Nej, det er uheldigt. Det var launchpad, det virker ikke. Nej. Det hjælper heller måske lige den der. Det var forkert. Nå, hun er jo på os. Ja. Nej, det rammer ikke det der. Nå. Der sendte han lidt den forkerte vej. Altså, rammer jeg dig med det no-scope der. Wow. Det tæller. Godt, flot no-scope. Mange tak. Epic no-scope. Mange tak. Det var faktisk... What? Det var kæmpe fedt no-scope. Åh, jeg elsker den launcher der. Den er så grineren. Og så kunne det redde hende lidt vildt. Men det var det her. Det er jo godt, du elsker den, og elsker shotgun. Så kan vi dale som det er rigtigt. Det er faktisk skide godt. Nice. Very nice. Åh, oh, shit. Og oh, det er bare AIS. Det er bare en AIS. Ja. Gider han at stoppe, altså? Fuck, der spiller herinde. Jo. Oh. Hej. Åh, oh, endnu mig. Jeg har glemt at stille og følge. Ja, jeg er overhovedet ikke mere. Der er en fucking AIS, der håndte mig lige. Håndte mig. Jeg tager ikke noget match, så jeg prøver at gå. 1 HP. Slå. Hun tog launcheren. Hej. Ja. Yeah. Ja, det var ham der, tror jeg. Godt så. Men han har min shotgun. Ja, men dem må vi jo vende senere. Nu skal vi lige væk først. Det var ikke en marauder. Farlej, du har gang i det. Jamen, jeg er første. Okay. Ja, det er jo en farlej, jeg har gang i her. De dumme snapper, du. Så lige op på det tage, det er ham for før af. Oh, okay, what the fuck? Okay, nej. Jeg svømmer ikke. Han har ramt for det skjold. Han er skaldet. Nej, det er super. Han er cracked igen. Nå, han prøver bare at gå efter mig. Du lader cracked frem to gange hvid. Jeg vil lige se her. Ja, men jeg er nødt til at komme lidt væk, for jeg kan ikke holde det der bare nu. Ikke en haj nu. Du lukkede den, ikke? Ja, jeg gør. Ah. Hvad skal jeg have det med, skal jeg? Det var ham med shotgun. Ja. Der var bare. Åh, shit! Lige oppe i mig. Ja, bare ned. Så. Der er bare ravler. Åh, nej!
barn. Okay. Han kaster lige stings, så der rammer han ikke. Lige... Tak. Tak. Klap af. Tak. This is scuffed. What? Hvem er den bedste sniper? Ah, den er... Der er nogle andre skyder til mig. Det synes jeg er tageligt, når jeg bare prøver at nakke en henchman. Som jeg ikke kan en henchman, men en router. Det er sådan noget. Der er vand ned under mig. Jada. Jeg elsker den her. Den er så dejlig. Den er godt. Shockwave. No. Bare til at give den og smadre ham fuldstændig ned. Hvad ramte det da ikke? Ja, det var selvskift for mig på det tidspunkt. Jeg kunne da se skuddet ramme ham af hans hoved, basically. Nej, den ramte over, tror jeg. Derfor du ser. Nå, det er selvfølgelig heldigt. Det kan jeg godt se. Vil du lige gas? Og, ja, og så ham der solospiller, han skal selvfølgelig lige læse mig imens. Han læser mig igen nu, gør han ikke? Han er stadig der den anden. Ja, okay godt. Solo, er vi her? Hvad laver han? Ja, det er så heller ikke for han. Åh, oh, tænker han fået det. Mine FPS, de er ikke glade eller gode her. Ja, det er bedre. Så der mod ham. Ja, fuck. Begynd mig. Jeg var under mig. Jeg er nødt til at skue op, jeg har ikke noget liv. Hvorfor skulle han skue efter mig, den bitch? Men han vandt selvfølgelig på det. Ja. Ej, det var, der ramte jeg lidt uheldig med den der. Det siger jo ikke sådan nogen, det er hvad der sker.